Hej, jeg hedder Lars. Jeg vil vise dig, hvordan du ændrer din Telenor-mail til en UB-mail, så du i fremtiden kan blive ved med at modtage mails på din iPhone eller iPad. Først trykker du på indstillinger ude på startskærmen. Så scroller du ned, til du finder e-mail, kontakter og kalendere. Klikker herpå. Under e-mail, kontakter og kalendere, der kan du under konti se din Telenor-mail. I mit tilfælde hedder den lars-hansen@email.dk, og den trykker jeg på. Så kan jeg se min kontoopsætning her, og navn, e-mail og beskrivelse skal forblive den samme. Under server til indgående post, der skal jeg have ændret værtsnavnet, og det skal ændres til imap.ub.dk. Og så scroller jeg ned til server til udgående post, hvor der står SMTP, og så står der mail.telenor.dk, og trykker herpå. Og her står så primær server, og det er så mail.telenor.dk. Trykker jeg på igen. Og her er så værtsnavnet, som skal ændres til den udgående postserver. Så vi sletter det her, og så skriver vi smtp.ub.dk. Igen, brugernavn og adgangskode skal også forblive det samme her. Det er det samme som hidtil. Herefter trykker du på OK. Kontoopsætningen godkendes. Kommer nogle flueben, der viser, at kontoen er godkendt. Herefter trykker du på tilbage. Og så trykker du igen på OK. Og igen kommer der flueben, der viser, at hele kontoopsætningen er godkendt. Og din gamle Telenor-mail, som nu er en UB-mail, er klar til brug.